Der er bare bus, der råber og spiser morgenmad og hygge mig til ud og tage bus og så hygge mig sammen med Bob Bo Lyngby. Hvor langt så står du herude, siger du? Står jeg ganske kl. 2, så tager jeg ud og vise igen. Så tager jeg hjem og laver mad. Og så laver jeg noget råbrød. Jeg har lige fået et rækkehus, ja. Det er lige en 3 måneder siden. Jeg tager ud på det her, der er i 13 år. Ja. Det her var en Isegade. Ja. Hej, godt. Hej, ja. Tjener godt. 400 kroner i dag. Med ordviser, ikke? Min morfar og min storsøster. Ja. Og hendes familie. Børn og mand og så min morfar. Ja. Jeg har også kontakt med, ikke? Og det betyder, at Apo Mega er familie stadig, ikke? Ja. Jeg får vision. Ja. Siger det, ikke? Og så får man at få forskellige hjælp til paragrafer, når man har det sådan en lejlighed, ikke? Når man lige har fået en lejlighed, så får man nogle tillæg til husvejen, ikke? Det skal vi skrive ned, hvor der er i det, der er optaget på.